Så er jeg lige ankommet til København. Nu er en længere køretur for mig og Søren. Dagens udfordring var, at vi skulle se, hvor meget vi kunne gå. Jeg havde selvfølgelig glemt mit pulshoved på arbejdet, så jeg har simpelthen ingen anelse om, hvor langt jeg er gået i dag. Så jeg havde en tur op i fitness i dag i en times tid. Fik givet den gas og slog min egen personlige rekord, både på tid og på belastning. Så det var rigtig fedt. Jeg er godt nok spændt på i morgen og finde ud af, om jeg får lov at blive i det her program. Jeg har i hvert fald gjort alt, hvad jeg kan. Så uanset hvad udfaldet er, så har jeg besluttet mig for, at jeg vil være tilfreds, for jeg kan faktisk ikke have gjort det bedre, end jeg har gjort det. Jeg har givet alt, hvad jeg har i mig. Så nu er det bare i vægtens skæbne i morgen. Det er spændende. Synes du, jeg har gjort det godt, Søren? Ja, nu gør jeg, hvad du kunne. Du var lige advaret, skal